her gør. Det er verdens fedeste rutsjebane. Ja, måske jo. Vi håber, vi kommer i top 5 eller top 1 eller sådan noget. Hvis I ser den film, I skal give mange yeser for os. Prøv at se her. Nu skal vi køre. Se her. Det er fordi vi har ikke sådan noget på skærmen, hvor vi kan, men vi filmer bare på vores iPad. Men det er fordi, at det ser ikke så godt ud, når vi filmer, og det er fordi, at det er fordi, vi ved ikke, hvordan vi gør det på computeren, sådan den filmer på computeren. Men det er okay. Det skal jeg ikke holde her. Yes. Her kunne den lige lidt ud. Den er virkelig lang, faktisk. Det var den historie for i dag. Vi sætter den på YouTube. Moin, moin.